Akra, Johnny kommer. Hej Johnny. Hej. Ja. Skriftlige afleveringer. Jeg vil sige, at umiddelbart så jeg vil sige, at jeg er skuffet, fordi det er som om, at der mangler noget faglig terminologi, og det er som om, vi skal op på sådan et metaplan. Der mangler nogle eksempler. Ja, er det fordi I tænker på det, hvor Tulsendal har været ude og sige, at jeg ved ikke, hvad det er. Fordi Kosovo, hvor der var flere hundrede, der blev myrdet i... Ikke også, Mads? Helt ærligt, hvor mange har læst? Hvor mange har egentlig læst det her? Okay, hvor mange har ikke læst det her? Hvad er det ental, det her? Og ligesom op på noget... ja. Det lyder sammen. Så er det her. 4K. Jeg skal se en film. Dennis, hold din kæft! Det er altså Julie. De er her. Det er fordi, at de har larmet helt vildt og... Euripides. Ja, søgt, okay. Lorteland. El. I dag skal vi have en lille el. En lille prøve. Lorteprøve. Og hvis der er nogen, der spørger, hvorfor jeg skriver med X, er det fordi, at jeg har et bogstav til en anden gang. Ja, hvad er det for noget lækker gift? Jeg er mediefaglærer. Jesper kan aldrig tage min plads. Ja, det er fint, Bjørn, men vi er rigtige lærere. Også dansklærer. Fint, Bjørn, men sov nu bare ud. Skønne mennesker. Uslæbende diamanter. Pragtfulde elever.
Lise. Er I med på den? Hva? Hvad fanden laver du? Hva? Jeg er inspektor, ikke? Ja, man skal behandle det som en lille strammis. Skal vi ryge en bong? Den er jeg med på. Er der bong? Hvis man skal lave en boghugger, så skal man jo grave et hul i jorden. Det var der, jeg mistede fingrene. Eller var det? Æbapække. Your stay here is optional. Stars? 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 Stars, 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 stars. De er nogle tabere. Nå!